Det er prøv at se hende der. Hun har hestehale og alt muligt. Jeg skal lige sige hej til hende. Hun er sgu da sød, hende der. Ja, hun er mega flot, hende. Hun er min. Hun er min. Gå væk. Hallo. Hallo. Min. Hallo, hvad hedder hun? Hvad hedder hun? Hey dudes, det er Konkina sammen med Focus Games, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Roblox Lumber Tycoon 2, hvor vi begge to håber, at jeres dag er mindst lige så fed, som vores er. For vores er der rigtig, rigtig godt. Hvor skal du det? Focus, prøv at se, du ser ikke særlig glad, Focus. Du ser jeg er glad. Det er mega flot skin, du har. Det er et lumsmil, jeg har til dig. Det er lummertsmil? Jeg er meget lumsk i dag. Det er ikke så meget at sige der. Jeg er meget lumsk. Jeg er lidt lummer på dig. Det... Hvorfor har du ikke noget pænt tøj på? Det er fordi, det er for dyrt. Du kunne jeg godt sætte noget pænt tøj på til i dag, synes jeg. Ja, det ved jeg godt. Det er jo en speciel dag. Ja. Lov til at hygge med Comkine, ikke? Så kunne jeg godt lige have taget shoot op, men nej. I Comkines mega fede base. Er det den bedste base på serveren, tror du? Ej, det tror jeg ikke. Det er helt klart. Hvad? Det var ikke en chance. Okay. Okay, så vis mig din base, så vil se, den er bedre. Ja, ikke nu skal du bare se. Ja, den kan umuligt være bedre end Comkines base. Har du toilet ind i den, for eksempel? Ja, det har jeg. Jeg har faktisk også en opvaskemaskine. Okay, det får man nok brug for. Ja, ja tak. jeg tror, jeg var den eneste, der havde toilet. Du skal ikke tænke over, den bil vender sådan der. Det... Okay, hvorfor? Okay, 1-0 til Comkine. Bilen vender på hovedet. Det var en lille arbejdsulykke, vi havde. Boop. Ja. Jeg bruger lige toilet til at starte med. Allerførst, nu sidder du bare der. Ja, det her sidder faktisk. Okay, nu er jeg færdig med at skide. Hvad er det, der ligger herovre? Hvorfor roder det sådan? Hvorfor ligger der økser på gulvet? Jamen det er fordi, at det ved jeg faktisk ikke. Kan det var lidt kaos efter sidste gang, jeg havde fabrikken op at køre. Ja. Så havde jeg lidt for mange ansatte, som ikke rigtig vidste, hvad de skulle lave. Så blev det sådan noget livestream noget. Ja, lige præcis. Det er galt. Ja, hvad, det er også derfor, der står en opvaskemaskine der. Hvor står den? Er den her? Ja. Er det en opvaskemaskine? En bordbasker, det der. Der er ikke særlig meget plads. Hvad for nogle økser har du? Jeg har den her. Og så har jeg den her, der er Manta. Må du se den første, du havde? Og det er bare Manta. Ja. Skal du ikke have den øks? Jo, jeg skal. Hvad har du? Du skal have den her øks der. Åh, hvordan får jeg lige den? Lige der. Click grab. Det er den, vil jeg gerne lige have lov til at give dig. Åh, jeg prøver at finde ud af, hvad det er. Sådan der, nu tager du den bare. Bare på i. Giv den en ære. Giv den en ære. Jeg skal ikke noget, jeg trykker i på. Kan du så trykke i på den, det nu? Jeg kan ikke... Vi går lige herud. Ja, det kan man ikke. Jeg kan ikke! Så. Kan jeg tage den her, tror du? Skal... Nu tager du den. Jeg kan ikke! Jeg kan sige click, grab. That's it. Jeg har whitelistet, så skal... Ja, grab den! Du skal grab den! Det har jeg gjort nu. Nu har jeg grabbet den. Du skal pick up, axe. Det kan jeg. Kan gøre sådan der med den, som en tryllestav, ligesom Harry Potter. Det er ikke meningen. Nu nummer jeg lige for dig. Ja. Prøv nu, så. Nu har du den. Kom så. Det kan man ikke! Jo. Jeg kan. Ej, det klik. Kan man altså godt. Det kan man ikke. Det. Der står selv her, jeg whitelist dig. Whitelistet spillere kan stjæle fra dig. Så du har med fået til at se stjæle fra mig. Skal jeg smide en? Kan man kun have to, eller skal nu smide lige den ene her? Det var nej. Ikke altså, når jeg kigger på min egen økse, så står der E, pick up silver axe. Bum, så har jeg den. Når jeg kigger på din økse, så står der ingenting. Så prøv lige at whitelist mig. Jo, jeg kan pick den her op. Pick up silver axe. Den kan jeg tage den her. Skal du stjæle min anden økse? Hvad fanden? Jeg kan tage den her også økse. Jeg kan også tage den. Nej. Nu kan jeg tage det hele. Okay, kom med den der. Nu er jeg klar. Du skal ikke stjæle min økse uden at få lov. Nu er jeg klar. Det er den, du skal have. Jeg kan ikke tage den her økse. Jeg kan tage alt andet. Nej, det er fint, den skal vaskes først. Det er jeg kan tage alt andet, Focus. Den er, prøv at se nu. Jeg tager den her Pinky Kitty. Nej, så tag den der. Den er god. Det er en rare axe, den. Det er en, jeg har fået doneret, og nu donerer jeg den videre til dig. Åh, ja. Den er... Hvordan får man de her økser sådan i spillet? Det er sådan... Der er sådan nogle... Nu ved jeg jo godt, at du ikke er så meget inden for Minecraft, og det er jo en heller ikke selv. Jeg ved ingenting men, om Minecraft. Men basically, så går du ind, og så finder du en crafting receipt, og så henter du alle mulige ting. Et hvad for så, et craft? Crafting? Ja, altså du, sådan en, ligesom du ved... En opskrift, ligesom, eller hvad? Er en opskrift, der er en liste for, hvad du skal bruge af ingredienser. Og så går du ned i sådan en hemmelig hule, og så... Det er mega crazy, jeg ved det godt. Og så går du derned, og der er sådan nogle, der er en ørn og alle mulige ting.
Og et der er sådan magisk, det er guder, det er guder, altså, det er vanvittigt. Hvordan kommer vi derned? Jamen altså, det kan vi altid tage en anden dag. Jeg skal ned til guderne. Der er guder og alt muligt. Du må tage ud og tjene nogle penge, og så kan vi snakke om okay, det. Det er også lidt dyrt her, hvis jeg skal vise dig det sorte marked, det kan jeg love dig. Det sorte, må jeg sige det igen på dansk. Det er sorte marked. Det er sorte marked. Okay, jeg sætter lige traileren. Skal vi ikke... Nu skal vi bare trailer. Det venter vi lige på med det der. Skal vi ikke traileren på? Okay. Nej, vi kører uden trailer. Du kører. Okay, det kan være, mens jeg kører, så fortæller du lige folk, hvad det egentlig er, vi skal. For vi skal alle mulige sindssygt. Ja. Jamen, det skal vi nemlig. Vi skal alle mulige vanlige ting. Undskyld. Hvis du nu bliver kørt ordentligt, så jeg ikke slår mig. Tag se på, du har sagt. Du skal til højre. Ja. Vi skal over brug. Jamen, det vi skal i dag jo. Prøv at se hende der. Hun har hestehale og alt muligt. Jeg skal lige sige hej til hende. Hun er sgu da sød, hende der. Ja, hun er mega flot, hende. Hun er min. Hun er min pige. Gå væk, Gå væk. Hun er min. Hallo, hvad hedder hun? Hun hedder, hvad hedder hun? Hvad jeg hedder vil have hende? Hun hedder Lilla Girl 406. Oh. Hello. Skal vi være kærester? Hello. Ej, jeg vil altså have hende. Hello. Oh, I like your hair. You look good. hun vil ikke være kærester med os, Fokus. Vi skal give hende en gave, jo, og så gider hun ikke. That's a nice ex. That's so nice. Okay. Jeg troede lige, du skulle skrive af, svaret til. Det var ikke godt. Jamen, jeg var også lige ved det. Det er ikke godt. Men lad os hellere smutte ind der. Det er ikke godt, det der. Hun forstyrrer. Ja, hun er helt væk. Hun er... Kvinder forstyrrer vores Brokeback Mountain-tur her. Ses, Lilla! Hun var ellers meget sød, altså. Men hun var den flotteste pige, jeg nogensinde har set. Hun kunne bedre lide mig. Nej, det kunne hun ikke. Men hun var den flotteste pige, jeg nogensinde har mødt i Roblox. Ej, det kan ikke passe. Det er det. Ja. Så må du gerne få hende, hvis det er der, du er. Skal jeg betale her? Vi skal lige snakke med ham her. Du betaler. Seranok. Jamen, jeg kommer til at give alt her, for du har 0 penge. Hvad mener jeg? Jeg skal også betale, så vil jeg nøgle mig. Nej. Ligesom når jeg skal på date med hende, så er det også mig, der betaler. Men det er jo ikke på date, så det giver jo ikke mening. På date med hende, ikke med dig. Jamen altså, det er dig, der betaler, så er det vel mig. Du betaler mig som kvinde i det her forhold, eller hvad? Nej, det er dig, der er en skaldet. Det er mig, der har en kat på hovedet. Nå, okay, fint. Men så skal du også betale for katten, det er jo ikke fair. Det er dig, der smiler sådan lidt mærkeligt. Ikke mig. Det er derfor, hun bedst lige mig jo. Sådan en lum smil. Okay, hvad skal vi? Vi skal ned og købe noget dynamit, var det vi skulle? Ja, vi skal springe ting i luften dag. Ja, det skal så vi. Så nu tænker jeg nok alle sammen. Det her, hvordan kan det gå godt? For folks at kunne kigge på eventyr. Det kan ikke gå godt. Ting i luften. Nej, det går aldrig godt. Det kan umuligt gå godt. Vi kommer til at springe os selv i luften, det ved vi alle sammen. Du har leget lidt med det før. Nej, jeg kom til at hoppe ud af bilen. Ja, det er jo ikke engang køre, hvordan skal vi nogen springe dynamit? Jeg prøvede bare at hoppe med bilen, det kunne man ikke. Nej, det herover, man gør det. Det er herover, man kører det. Ja. Hvad hvis vi bruger dynamit? 3, 2, 1, brems! Sådan er. Jeg gjorde det, jeg bremsede i side. Det er en bremsning, det der. Det er bremset i side. Har du musik på? Ja. Har du lagt mærke til den her chill-musik, der er herovre? Ja, dejlig musik herovre. Ja. Limited stock, og så er der udsolgt. Det er med limited. Hvor er dynamitten? Det herovre, der er de her. Og så er det her, der er noget. Hvad er det her? Det er en spandende orme, det skal vi ikke have. Det skal vi have senere. Den jeg kan anden købe, dag. Jeg køber sådan en og giver hende en gave. Ej, hun vil ikke det orme. Koster 3200. Så får hun ikke nogen orme. Nej, lad være med det. Så hellere købe en edderkop til en eller andet. En edderkop? Vi tager en hver. Ja, okay. En edderkop, det er da meget godt. Hun får ikke nogen spand med orme. Hun vil skal have en edderkop. En spand med orme, det er jeg sikker på. Giv noget dynamit i stedet for. Okay, chat med Bob. Bob? Ja, buy dynamite. I'll take it. Skal vi ikke have noget mere end en to? Jeg ved det ikke. Skal vi ikke have fire eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Okay, er der ikke flere? Kan jeg bare ud af det. Kan du ikke lige give mig sådan en... Du skal lige give mig sådan en whitelist, det bliver du nødt til. For der skal vi ikke køre. Okay, det skal jeg lige... i menu. Vi skal lige gøre så. Whitelist. Ja. Og så... Og jeg whitelist også, Lilla Girl. Nej, lad være. Sådan, nu vi... Så stjæler hun dine ting, jo. Nej, det kunne hun aldrig finde på. Hun er min bedste ven, der hun altid været. Hun er det helt klart din kæreste, altså. Vi skulle have mere... Vi skulle have mere krudt, ikke? Ja, vi skal have en... Jo, vi skal have to. Okay. Vi skal have flere mere grund. Chat med Bob. Bob, giv mig dit gus. Jeg vil ikke sælge mig den.
Nej. Vi skal ud nu. Ud! Ja, jeg køber lige den her. Nu skal vi altså videre, fordi nu har vi... Så nu har vi altså 4, det må altså være rigeligt. Nu satte jeg også bange. Okay. Vil du køre, eller skal jeg køre? Jeg kører! Ja, ja. Okay, hallo? Du kører. Jeg kører! Nej, nu falder dynamitten ud. Åh nej. Er den i? Okay. Ja. Vi skal køre pænt, ellers så sprænger det hele luften. Okay. Undskyld mig, vi har tabt noget dynamit, kom kine. Vi har tabt dynamit. Vi har tabt det hele jo. Hvorfor taber vi det? Jeg ved det ikke. Åh nej, vi sidder fast her, Fokus. Nej, det gør vi ikke. Jeg har den. Vi sidder fast. Nej, det går allerede galt. Sådan, vi kunne få den ud under. Ja, det er en katastrofe der. Skal vi ikke lige prøve en af dem nu, siden det ikke virker så godt? Jeg kan ikke tage den her. Det må være den, du har købt. Løb! Ja, nej, hvad laver du? Vi skal lige på testen. Du kan... Nej, vi ses. Det virker i hvert fald, det er helt sikkert. Jeg kan ikke tage dem, du har... Nej, jo, sådan der. Godt, nu er vi klar. Okay. Hvis du lige holder øje med, at vi ikke taber den... Okay. Kan vi ikke bare have to? Jeg tror, vi har to. Dem prøv lige, du har købt prøv lige tage den der dynamit derovre. Vi skal lige... Hvad skal vi? Hvor skal vi hen nu? Vi skal lige... Vi er ikke færdige endnu. Vi kan ikke bare lade dynamitten gå til spil. Vi er nødt til lige at springe det. Prøv jeg kører lige herover, men du springer det der træ i luften der. Ja, det er faktisk sjovt. Lad os se, om man kan springe til luften. Nu springer jeg nu. Så. Slap af. Jeg ved godt, jeg kan stå her. Nej. Dynamit, jeg elsker dynamit. Det var meget federe med dynamitten med økser. Jeg gider aldrig bruge en økse igen. Nej, jeg skal have det her træ med hjem, det er helt sikkert. Du skal have et minde. Det er mit eget træ, jeg skal have med. Hvor er det helt præcis, vi skal hen lige nu? Jamen, det er jo det, vi skal faktisk... Hvis du sådan... Skal jeg tilbage over broen? Ja, vi skal tilbage over broen, det skal okay. vi. Det skal vi. Så prøv lige at finde ud af, hvor det er. Vi skal hen til sådan en sump. Der er vejen! Men hvad? Er der en? Jeg har fundet vejen. Jeg er bare stolt over, at jeg har fundet vejen. Ja, præcis. Okay, godt nok. Vi skal til sådan en mega awesome sump. Og jeg har hørt lidt om et rygte om, og det er bare et rygte, jeg har hørt. Jeg har aldrig selv været der. Men jeg har faktisk hørt et rygte om, der skulle være zombier der. Zombier? Ja. Nej, vi tager dynamit. Vi skal skynde os, mens broen er nede. Ja, men lad mig lige tage det. Jeg er ikke sikker på, at du kan tage det, hvis det er mit. Det kan jeg ikke. Nej, det kan du ikke. Okay. Sådan. Okay. Nå, nu skal vi tabe det. Skynd dig at køre. Vi taber den helt sikkert ned i vandet over broen. Det gør vi helt sikkert. Nej! Okay. Det er lort der. Hvorfor er det dynamit sådan noget? Okay. Jeg kører nu, og så holder du det i hånden. Okay. Hold det i hånden. Ja. Ind i bilen. Er du klar? Okay. Jeg har en bombe, og jeg er ikke bange for at bruge den. Jeg er lidt tvivl om, den er med, men... Nu er den ikke med mig. Nu røg den af. Skal jeg den med? Skynd dig ind. Brug den for snart op. Kan vi ikke bare springe det her hus i luften her? Kan du bare give den til ham der? Spring ham der i luften. Okay, kør Fokus. Ja, jeg kører nu. Okay. Jeg får lige hosteanfald imens. Ja, det er i orden. Vi kører videre. Vi har en dynamit tilbage. Ja, det gik ikke efter planen her. Det gjorde det slet ikke. Nej, det gjorde det altså ikke. Nej. Okay, jeg tænker, skal vi køre i bil eller lastbil derop? Lad os bare køre den her. Så jeg tænker, du kører derop. Og så ses vi derop lige om lidt, og så får jeg lige hostefald, imens vi er på vej derop, tænker jeg, det kan jeg mærke. Jeg har lige brug for. Øjeblik, vi er tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Vi er tilbage igen, Fokus. Vi er tilbage. Vi har en dynamit tilbage, og jeg har haft mit hosteanfald. Og nu... Det eneste, der er ikke måske nu... Ja, det eneste, der måske er, at dynamitten falder ned i lavaen, for vi har kun en tilbage. Så... Og det er selvfølgelig Comkins bil, vi bruger, det er klart. Det er Comkins bil, vi bruger. Til gengæld Fokus, der hopper ud efter den, hvis den... Jeg skal gå ud. Ja, det er Fokus der. Ja. Hvis den falder ud, så hopper Fokus lige ud og tager den tilbage igen. Jeg redder den, hvis jeg... Det er højt. Jeg kører en lille smule forsigtigt, Fokus. I forbøbben, så bliver bilen. Jeg gør det. Jeg havde glemt dem der. Jeg havde glemt, de kom. Okay, kør. Vi er værd med liv. Vi er med liv, husk det. Ja. Hvad du på? Bare roligt. Jeg er faktisk professionel til det. Ja, det kan jeg godt se. Vi klarede det. Bare roligt. Okay. Det var nemt. Det var ikke noget problem. Easy. Okay, så skal jeg ikke køre ud over her, eller hvad? Nu skal vi faktisk stoppe. Okay, jeg er stoppet.
Åh nej, der er bilen har mistet hjul. Det er lige meget, fuck den. Det der, hvad fanden sker der? Bilen har mistet hjul. Kan ikke, prøv lige at gå ind i den. Prøv lige at køre. Den kører, kan godt køre, det er fint. Den, okay, den kører ja, fint. Ja, den har ikke så godt. Nu skal godt vi, vi skal okay. ned her nu. Jeg har kun halv liv. Skal vi have bilen med? Jeg er ikke helt sikker på, det er rigtigt, men kan du ikke lige teste, om vi skal ned der? Skal vi have bilen med, eller? Jeg ved ikke, hvad jeg skal lede efter. Nej, prøv at vende det. Måske, prøv at vende det. Nu skal vi se. Åh, oh, nej. Jeg tror faktisk... Nej, vi skal ikke... kan du ikke lige... Hvad skal jeg, siger du? Altså, det er den her part der. Den er jeg ikke helt sikker på. Nej, det kan jeg forstå. Jeg ved ikke lige, skal vi have bilen med, eller? Jeg ved ikke. Altså, hvis vi ikke tager den med, så bliver den heroppe altså, i hvert fald. Jamen, jeg tror godt, vi kan komme herop igen, det er det. Jamen, med zombietræet, eller? Vi kan jo ikke få noget tilbage op her. Så uanset hvad, så må vi skulle have bilen med, hvis vi tænker... Jeg ved det ikke. Jeg har absolut ingen idé. Jamen, ham... Jeg har set det gøre. Han tog ikke bilen med. Okay. Okay, så lad os gøre ligesom... Men vi kan godt prøve. Vi prøver at tage bilen med. Okay, vi tager bilen med. Det kan være, at faldet vil reparere dens hjul her. Okay, jeg går ned. Pas på med at køre ned her. Nej. Sådan skråt ned her, prøv at se. Eller prøv at køre ned der, lige ud der. Lige ud, fortsæt lige ud der. Ja, jeg prøver lige at se, hvor du ender henne, og så kører jeg den ned, tænker jeg. Skal jeg være på den der lille afsats der? Hvor du... Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg prøver at holde øje med, hvor du ender henne. Jeg er på vej ned. Okay, jeg kommer nu! Sådan. Jamen det er fint, vi har bilen med nu. Okay, der er lidt langt ned der. Vi har bilen med nu, ingen problem. Ja, godt. Ja. Indtil videre har vi bilen med. Det er ikke sikkert, at den bliver ved med at vende den rigtige vej. Åh oh, jo. Indtil videre går det fint. Åh oh, nej, det var dumt det der. Det er fint. Nej. Vi har stadig ikke det der hjul på. Nej, det er stadig fint der. Skal jeg ned? Er du sikker? Det kan godt. Nej. Burde jeg være sikker, eller hvad? Ja. Vores... Skal vi videre ned, eller? Jeg er lidt tvivl. Jeg tror vi skal videre ned. Ej, vand i. Ja. Skal vi tilbage op? Du siger garanteret, at vi skulle have været op lige om lidt. Ja, det skulle vi sikkert ikke gøre. Rip, nej! Nej, dynamitten! Ja. Jeg må indrømme... Hey, bilen har repareret sig selv nu. Okay, jeg må indrømme... Du aner ikke, hvor vi er henne. At jeg er lidt... Der er en hule dernede. Der er en hule dernede, skal vi dernede? Ja, det kan godt være, vi skal det. Det skal vi garanteret. Nej, prøv lige lidt. Okay. Ja, nu tror jeg ved godt, hvad vi skal. Okay, hvad skal vi? Det er fordi... Oh, nej. Tror du ikke, han springer den heroppe? Og så falder det der stykke... herned. Og så kan vi... Jeg ved det ikke. Ja, absolut ingen idé. Hvad skal vi gøre nu? Skal vi prøve igen at køre det op, eller? Har vi gjort jeg det tror, forkert? Jeg tror lige, vi finder lige ud af præcis, hvad vi skal, og så vender vi tilbage. Okay, ikke, vi fokus finder lige ud af, hvad vi skal, og så finder vi tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage igen, og... Vi mener muligt, at vi søger løs koden. Og fokus går du op. Det er meningen, at han skal springe den der sten. I kan se, det er som den ligger løst. Han skal springe den i luften, så den falder ned her. Og ligger her, som så en bro. Og så kan vi køre over med bilen her. Jeg tror, vi kan kigge lidt på det. Vi tror godt, vi kan komme derover uden bilen. Uden at springe den der ned. Men jeg tror, vi vil gerne have bilen med. Så nu siger fokus til, at jeg skal flytte mig. Og så nyder vi den smukke eksplosion her. Og så får vi den. Er du klar til at springe? Har du styr på, hvor du skal ligge henne? Ja, det ved jeg. Ja. Nogenlunde. Er du klar? Ja. Find the hole. Eller sådan noget. Jeg er klar. Det sker der ikke noget ved. Hallo? Skal vi op og skubbe på den der sten, eller? Jeg tror, vi skal have skubbet. Altså. De siger godt nok, det er glitchy, der er nogen, der har prøvet mange gange, uden det lykkes og sådan noget. Vi skulle have 4 dynamitter med. Vi skulle have 4 dynamitter. God damn it, fokus! For helvede! Hvad gør vi nu? Jamen altså, er vi ude i... At finde en... okay! Det kalder jeg hekster der. Er vi ude i og vi tager bilen. Jeg skubber den bare. Og så giver vi lige et... Jeg tænker, det vi gør. Nu giver vi lige et forsøg på, vi kan sagtens køre derover. Det tænker jeg godt, vi kan. Tror du, vi kan køre derover? Vi behøver ikke dynamit, vi... Jeg tror også godt, vi kan køre derover. Jeg tror godt, vi kan prøve at køre derover uden... Okay, det gør vi. Med mine køreegenskaber, så burde det være super nemt. Og hvis ikke, så handler vi 4 dynamitter, og så sker det. 10 dynamitter?
10. 1000 dynamitter. Vi henter 100.000 dynamitter, og så gør vi det. Ja. Vi bliver hacker okay. I spillet, så det. Så jeg skal... over dig, kan vi ikke det? Jo, spørgsmålet bare, om vi kan gøre det, uden bilen vælter. Indtil videre går det godt. Går det fint nu? Åh nej. Det er fint. Det er fint. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Hvordan går vi videre bilen nu? Kan vi ikke hoppe den op nu? Ja, ja. Ja, au. Den er næsten vendt om. Hvad gør vi nu? Jeg ved det ikke. Hop, hop. lige nu har vi bare ikke nogen bil i hvert fald. Det kan være meget bedre, der. Kan du ikke lige, prøv lige at unwhitelist mig? Nu skal jeg vise dig, hvad vi gør. Unwhitelist, okay. Jeg prøver at unwhitelist dig. Sådan der. Ja, jeg skal ind på det her. Whitelist. Focus game. Ja, fjern mig. Du er nu væk fra whitelisten. Okay, godt. Skal vi lige ind her på... Ja, ja, ja. Au, hvad det gør lidt ondt, men ja. Hvad skete der? Au, det gør lidt ondt. Kom nu, bil, vend om rigtigt. Skub til den. Au, jeg skubber alt, hvad vi kan. Det sker ikke. Au, det gør ondt, det der. Ja, det kan jeg se. Du får bilen i hovedet. Eller så må vi bare gå derover. Hvis ikke vi kan få bilen med. Vi må gå derover. Vi må gå. Vi ses, bil. det var tæt. Det var tæt på, at vi kom derover med bilen, uden den navn, så var i brug der. Ja, men basically det, man gør, det er at springe den der klippe der. Og så glider den ned. Ja, ja. Og så har du en bro. Super nemt. Og hvis vi ser præcis, hvor I skal lægge det der dynamit der, så kan I gå og se det på fokusvideo. Jeg er sikker på, at det bliver sådan en, guide til, hvordan man får broen ned, han laver. Bortset fra, at broen ikke kom ned, selvfølgelig. Det kan man sige, var et problem. Hun kom desværre ikke ned, nej. det kan man sige til alle, var lidt af problem. Det her er simpelthen den eneste vej. Men man ved nu, hvor man skal ligge det jo. Så ja, det er vigtigt. Fordi det er helt sikkert der, hvor fokus lagde det. Det er det da. Ja, ja, ja. 100% du lagde det rigtige sted, at det var spillet, der buggede. Mm. Ja, det er ingen garanti. Det er eller der er 100% garanti for, at lagde det rigtige sted. Det er birketræer, det der er fokus. Nej, vi er der ikke endnu. Jeg er allergisk over for birketræer. Nå, er det rigtigt nok? Birketræ er lort. Jeg hader birketræ. Hvis I undrer, hvorfor Komkinen hoster lidt i den her video her, så har så jeg det birketræ. Det er birketræerne. Prøv lige at se det her. Hvor er vi henne nu? Jeg venter bare på, at der kommer noget andet musik. Så ved jeg, at vi er i sum. Jamen, prøv lige at se det her sted. Hvor er det smukt. Hvor er det fantastisk. Hvordan fik man... Nu tænker jeg bare lidt, hvordan... Hun har brug for hjælp. You need help. Sådan, vi hjælper hende. Skal vi herhen, eller? Skal herhen ned. Ja, jeg tror, det er noget. Take me, no. No. Hun vil hellere have dig, det er fandme ja, ja. Jeg er skuffet. Ja. Okay, vi går herhen. Ja. Det er lidt... We are in the swamp. Sådan. You won. Ask if... Spørg, om hun gider join os, man. Ja. Det godt have noget... Du godt bruge noget kvinde join selskab. Join us på Discord. okay, jeg kan ikke se noget. Hvor er min lommelygte den? Jeg skulle ikke have taget den økse med, du gav mig, fordi jeg mister den helt sikkert her. Stå lige stille. Stop. Bare lige så vi er lige at stå der. Det her syn, du ser, det bliver munks syn hele dit liv. Er du klar? Ja, jeg er klar. Godt. Sumpe! You know, sumpen. Er du klar? Jeg er mega klar. Jeg vil have ny musik. Ny sumpmusik. Damn. Det er derfor, så skulle vi sygt meget have lastbilen med herned, jo. Jeg er sikker på, at Yoda bor hernede et eller andet sted. Vi skal finde ham. Ja, vel. Finde Yoda. Det kunne være... Der ligger en X-Wing nede i den her sø her. Det er 1000% sikker. Fordi skal vi ikke prøve at gå ud og bade i det? Den her jo, jeg skal ud i det her vand her. In the water you go. Er det vand? Det er ikke vand. Det er vand. Det er dejligt vand. Det var ikke vand. Okay. Der er alt det vand, vi kan drikke her i hvert fald. Hvordan kommer vi hjem med alle vores træer så? Ja, sådan lidt, vi er sådan lidt ind i den situation, at vi ikke har vores lastbil med. Jo. Ja, så, skal have træ med hjem. Så det er sådan lidt... Hvor er det fantastisk, det så? I det uheldige situation, men jeg skal nok vise dig, hvordan du kommer hjem med det træ. Vi er nødt til at have træ med hjem nu. Vi skal have... Jeg finder mig et træ, og så tager jeg det med hjem. Jeg finder et lille træ. Lige aftale en ting her. Det her træ her, det må du aldrig sælge. Hvad? Det bliver et diplom for, at du har været på det her eventyr. Jamen, aldrig sælge. Så kommer jeg bare til at have sådan en blok med grønt træ liggende i mit base. Ja. Det vil være mærkeligt. Du kan bygge noget af det. Kan jeg bygge noget af det? Jamen, så gør vi det. Ja. Jeg bygger en sumpool.
Vi bygger en lille hule til dig med det her træ. Sådan der. Skal du have alt det der træ med? Ja. Nej, jeg skal bare have noget af det med. Det er garanteret mega tungt. Kom nu, fæld. Sådan. Jeg har det her træ, og det er jeg meget tilfreds med. Du kunne også give det til hende der, så det være, hun vil have dig. Ja. Jeg giver det til lige... Hvad hedder hun? Lilla girl. Jeg har en sumpgave til hende. En gave fra sumpen. Hvem vil ikke gerne have en gave fra sumpen? Sådan. Mit træ er klar. Hvis jeg var en pige, så ville jeg helt klart sige ja. Hvordan kommer vi så hjem med det her? Jeg er klar til at komme hjem med det her træ. Nej, skal du ikke have et, der er større, så det bliver sådan en blomst-agtig, som en blomst? Er det ikke et sumpblomst-træ. Du kan da ikke score på sådan en træstykke der. Det kan jeg godt, faktisk. Du bliver nødt til at have, ja, sådan en der. Den her ligner en hest. Blomst. Hun får det træ, der ligner en hest. Jamen det vil hun elske. Det er i hvert fald bedre. Okay. Hallo. Ja, så skal vi. Du gik ind i mig, som mit træ faldt ned. Okay, ikke det var vildt, det er vildt. Wow. Okay, skal vi bare den her vej? Ja, vi skal den her vej her. Alright, vi bevæger os ud af sumpen nu, finder den magiske vej ned, og så ses vi alle sammen lige om lidt. Vi har et træ, og Fokus har noget dynamit, fordi hvis hun ikke vil have træet, så har han tænkt sig at springe i luften. Nej. Stop hende. Du skal ikke køre. Wait. Tror du, hun har set os? Okay, nu lægger vi træet foran hende her som en gave. Hello. Er det bare mig, eller hun blev meget grimmere, end hun var før? Det er bare dig. Hun er stadigvæk den smukkeste overhovedet nogensinde i hele verden. Nå, okay. This tree is a gift for you. This dynamite. You can have the tree. It is magical swamp tree. Og hun elsker os. Also there dynamite. Okay, så hvad skal hun bruge hjælp med? What? Nå, do men, den har givet jeg sig springe. Help with. Du kan ikke springe en space i luft, Fokus. Nå, det vil jeg heller ikke, at jeg vil springe den foran. Nu kører vi. Vi ses, Fokus. Du skal ikke. Nej! Det er bare ligesom Anders Sander for det højben, du vil stikke af med damen. Se. Må jeg ikke give some type of wood? Swamp. Hvorfor stikker jeg ikke af? Vi ses, Fokus. Du kan da ikke bare stikke af. Jo, nu er vi kærester mig hen her. Nå. Red. Jamen, okay. Hej. No swamp. Okay, vi kører nu. Vi ses, Fokus. Du. Ej, ja, Fokus, det kan være, vi slutter, mens jeg kører ud i solnedgangen med min nye bedste ven hen her. Så slutter vi afsnittet her, måske. Skal vi gøre det, Fokus? Jeg synes, det er 30 spørgsmål afsnit på at stræne alene. Vi ses, Fokus. Tusind tak, fordi du så med. Husk at tjekke Fokus kanal ud, der kommer til at være link til ham ned i beskrivelsen. Okay, nu er vi så inde i butikken i stedet for. Okay, vi ses alle sammen. Det er fedt,